Prøv lige at forklare, hvad det er, I går og sætter op her. Jamen det er et PA-anlæg med fire højttalere på, fire horn faktisk, som kommer til at gøre det væsentligt nemmere at høre, hvad der kommer til at foregå fra Carbons side på sektion 12. Og vi mener bestemt, at sektion 12 nu er moden til at få et PA-anlæg. Og det gør det væsentligt nemmere at bringe TIFO-instrukser og opråb informationer. Jamen der er rigtig, rigtig mange muligheder i sådan et PA-anlæg. Og hvor stort et projekt er det her, for jeg går her og sætter det op her sådan fredag eftermiddag? Ja, kæmpe stort, kæmpe stort. Altså jeg har fandme glædet mig til den dag, jeg ved ikke hvor mange uger nu, ikke? Det har været lidt et arbejde med undersøgelse, hvad der ellers, hvad der er muligheder for sådan noget her. Men vi har endelig fundet det, der passer til os. Og nu glæder jeg mig bare som et lille barn til at se det færdige, færdige projekt. Det bliver rigtig godt. Jeg tror, i og med, at vi er vokset store, som vi er nu på sektion 12, så tror jeg, at folk især bag før har klaget, eller i hvert fald sagt, at det kan være svært at høre til tider, hvad der bliver sagt nede fra de forreste rækker. Og det bliver forbedret en hel del. En hel del. Så stemningen får lige et nyk opad? Endnu en? Ja, i den grad. I den grad. Ja, men det bliver rigtig, rigtig godt. Jeg kan ikke sige alt meget lige nu, men mod kampen, eller til kampen mod AGF, der kommer til at stå knivskarpt i hvert fald. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.